Hygge hejsa, og velkommen til den første video her på RC Hygge-kanalen. Jeg ved godt, der findes nogle andre videoer på kanalen, men det var sådan nogle, jeg har fra min gamle. Men i dag, der skal vi lige vise, hvordan for eksempel batterilevetiden, den var længere i en RC-bil, og hvordan du starter og slukker en RC-bil på den mest korrekte måde. For du er jo sikkert nok kommet hjem med din RC-bil og gerne vil i gang, og så er det jo egentlig også meget smart at starte og stoppe på den rigtige måde. Så til formål så har jeg også to forskellige biler med oprindeligt to forskellige slags batteristik. Men der har jeg så til, som der åbenbart fulgt med, laderen, som jeg åbenbart kom til at brænde af rimelig hurtigt. For jeg gjorde, som det stod i bogen. Derfor følger jeg aldrig en vejledning. Første gang jeg gjorde det, brænder jeg noget af. Men det er sådan en converterstik, kalder jeg det. Men jeg kan ikke huske, hvad det hele sådan om, hvilket vil det kaldes. Men den har de her japanske plastikstik her, så har de så de rigtig gode her, hvor de har en løgret og en vandret. Altså mere enkelt skulle det jo ikke behøves at være. Men vi piller lige pynten af den her. Og det er så en, som har de der... Tamaya, eller hvad det hedder, de japanske stik der. Og så tager vi lige først og sætter nogle batterier i controlleren, eller senderen. Den her, den bruger 3, nogle de bruger 6, og andre de bruger måske 2, eller det er jo sådan lidt forskelligt. Sådan efter bil til bil. Så er den snart klar til at blive tændt. Og nu for eksempel den her, Bigfooten her, den har en on-off-knap på. Det opdagede jeg faktisk i går, faktisk, at den har en on-off-knap. Så at, det er jo selvfølgelig også bare ret at vide. Men altså, nu på den her, der sætter man batteriet ind her ned under. I siden her, det er jo egentlig også faktisk ret smart. Og jeg sætter den ind sådan her, fordi jeg har noget tape på her, fordi bunden den er ved at være smule løs i det nemlig, så får jeg lige at holde sammen på det. Og så bliver den lige skubbet ind, skal den lige ramme væggen. Og så tager jeg så selvfølgelig sætter det på, men altså okay, det står selvfølgelig også i manualen til bilen om, hvordan at du sætter de forskellige ting på. Kom nu ind. Ja, måske, jo, ja. Og så skal jeg så have monteret mit stik her, fordi at der er jo et hundstik her, og jeg har et handstik her. Og jeg har faktisk erfaret med den her, jeg skal sætte den her på først. Og så sætter jeg over her. Sådan der, så er bilen i hvert fald connected i hvert fald. Og skulle det ske, at man eventuelt kommer til og start bilen før man starter senderen. Det kan vi lige prøve at demonstrere her. Hvor fanden var den sat den her? Oh, ja. Ja, for jeg plejer ikke at bruge en on-off knap. Og så skal vi prøve at se, hvad der sker. Så sker der selvfølgelig ikke ret meget. Der er den ting her, receiveren den blinker blot herovre omkring. Men der sker selvfølgelig ikke særlig meget. Og så når du tænder senderen, så lyver bilen af H-tab. Så undgå at tænde bilen først. Man skal altid tænde senderen først, fordi så ved bilen hvad den skal, når den er tændt. Prøv at se, nu er tænderen sendt, eller tændt. Og så kan vi starte bilen. Hvad nu? Nå, det var bare fordi min tomgang stod åbenbart for højt. Okay, nå, men så fik vi også lige det. Fordi at der har man også på controllerne med også med, hvordan at du kan styre, hvor meget den skal stå i tomgang, eller hvordan det sådan lige skal være. Og det her hvis TH-trim tomgang, ja. Og så kan man også stille på, der kan jeg huske hvor meget den skulle. Men det kommer der også lige en video om.
med hvad de forskellige ting de er til. Men så fik vi også lige demonstreret med, at tomgangen også kunne stå for højt. Men så vil det være, så tror jeg faktisk lige, ja, jeg demonstrerer lige hvordan, men for eksempel hvis du slukker bilen forkert, men hvis du er til bare vælge at slukke kontrolleren, så tager bilen også og stikker af. Så når man skal slukke bilen, når man er færdig med at køre, så tager man og slukker bilen. Fordi så kan den ikke stikke af, og senderen er jo pisse lige glad med, om bilen er tændt eller slukket. Den er jo tændt. Og så tager man og slukker. Og når man så kommer op, for eksempel hvis man har været ude i kuldevejr, så er det bedst, hvis du, inden du kommer ind, for at undgå kortslutning og sådan noget via kondens, så er det bedst, du afmonterer strømmen til resten af bilen. Fordi så er du sikker på, når du kommer ind fra den kulde, og ind i selve varmen, at der ikke dannes noget småkondens, som så kan komme til at kortslutte batteriet. Jeg ved ikke, om det kan ske, men i teorien så kan kondens godt gøre det. Så derfor er det jo sådan set bedst at gøre det på den måde. Og det er stort set det samme, der også gør sig gældende for stort set alle batteridrevne RC-biler. Så jeg håber i hvert fald, at du kunne bruge den her lille start og stop, eller hvad man nu skal kalde det engang, fordi det er jo sådan set RC-begyndertips. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med, og kunne du lide den her video, så må du også meget gerne dele den her video, så andre med samme interesse også kunne få glæde af den, og også drage nytte af de tips og nyttige ting, som jeg nu kan bidrage med. Så endnu en gang rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej! Jamen, så skal vi da i hvert fald lige...